Okay, det her er opgave 121D, og vores funktion den hedder f af x lige med x opløftet med 4 minus 2 delt med x. Og vi har røringspunktets første koordinat x0, som er 1. Og for at finde y0, det udregnes ved at sætte x0 ind på x's plads, som vi har gjort her. Så har vi sat x0 ind på x's plads, som så giver minus 1, og det er så vores y0. Og derefter så differentierer vi vores funktion, altså det vil sige f mærke x bestemmes. Yes. Og her har vi så indsat vores x0 på x's plads for at finde a, som er hældningskoefficienten, og det blev så 6. Og derefter så opstiller vi vores ligning, tangentens ligning, og derefter reducerer vi, og det gør vi så ved at bruge den her. Og det gør vi ved at sige, y lige med a, som var 6, parentes x, minus x0, som var vores minus 1, og plus y0, men det bliver så selvfølgelig til minus, når vi har fået y0 til at være minus, og det giver så 6x minus 7. Slut.